Hej og velkommen til Mad med Simon og Asmus. I dag vil vi vise jer, hvordan man laver nudler. Og hvordan man laver sukkerbord. Men jeg laver dem bare til pasta. Skal vi lave dem? Jeg skal i hvert fald have det her, for jeg kan ikke lide det. Er det nok, Så putter man væk i. Du sagde, at det var halv fire, det er det jo ikke. Ja, nu har vi så fået lavet vores mad. Jeg har puttet lidt frugtfarve i for at gøre den lidt fan. Så den bliver rød. Det kan lige se. Det er pasta med rød frugtfarve, ketchup og estragon. Og der er lidt kaj og lidt paprika i. Og alt muligt sandt på bare nu. Med paprika og kaj. Ja. Og så er det varmt kæver. Kanel. Nej. Det var en lille. Det er det.